Hej derude. Det er Mads Bo her. Jeg sidder lige ude i min øh, have. Jeg har sådan en øh, skøn pavillon her. Jeg vil lave en video som opfølgning på, øh, på det her tema, vi kørte på Facebook og Instagram, der hedder Spørg mig om smoothies. Og øh, da vi kørte det her tema med de her mulighed for at stille de her spørgsmål, der var der rigtig mange, der spurgte ind til Hvordan laver man smoothies, der mætter? Så det lød som om, at det var, faktisk var sådan lidt en bred udfordring derude i forhold til det her med at blive mæt af en smoothie. Og derfor så vil jeg lige lave en video, hvor jeg kommer lidt bredere rundt om emnet. Og jeg vil starte med at sige, at generelt så tror jeg rigtig meget på, at vi skal holde os til hovedmåltiderne. Så at vi spiser et, et ordentligt morgenmåltid, frokost og aftensmåltid. Således at vi ikke går og snakker og spiser ind imellem og spiser ting, inden vi skal sove, selvom det også er gode ting. Så tror jeg rigtig meget på det her med spisepause, så vi giver kroppen ro og fordøjelsen ro til at gøre det, den skal. Men Kører man ud fra den analogi med tre hovedmåltider, så er det også særlig vigtigt, at vi bliver ordentligt mætte til de her måltider. Det betyder også, at, at inden for det seneste års tid eller sådan noget, så, så det er det så meget sjældent, at jeg drikker en smoothie og ikke indtager andet. Det vil sige, at skal jeg have smoothies til morgenmad, hvilket jeg rigtig tit får, så får jeg det tit sammen med noget andet. Og det kan være noget kogt quinoa med øh, tomater, avocado, olivenolie, salt og peber. Og dertil får jeg sådan en smoothie. Øh, det kan også være et stykke ristet med olivenolie og to spejlæg eller havregrød, hvor jeg faktisk også ofte gør det, at jeg lige putter to æg ned i havregrøden og lige varmer dem med, så jeg får en sådan en potent havregrød, som også holder mig med det i lang tid. Jeg laver også rigtig tit hirsegrød, og dertil får jeg en smoothie. Så det er sjældent, at jeg spiser en, eller drikker en smoothie som det eneste. Og det har noget at gøre med, at jeg vil gerne have, at den skal holde i lang tid. Jeg vil godt kunne lave en smoothie, som, som holder de der 3-4-5 timer, men men det er sjældent, jeg gør det. Øh, men det, der i hvert fald er vigtigt, hvis man vil erstatte et måltid med en smoothie, som jeg ser det, det er at ikke kun at dække kroppens behov for mikronæringsstoffer, men også for makronæringsstoffer, og især deltid, øh, fedt og protein, er sindssygt vigtigt i den her sammenhæng. Så sørg for at få noget godt protein dernede. Det kunne være et gode, en, en god kvalitet proteinpulver, det kunne også være forkogte kikærter, det kunne være igen to ræ to rå A, undskyld, to rå kan man sagtens komme ned i sin smoothie. Man kan også komme noget noget kogt kino der nogle madrester fra dagen før. Og det lyder sådan lidt ulækkert med, og sådan lidt madagtigt nede i sin smule, men det smager faktisk rigtig fint sammen med nogle, øh, nogle friske bær og nogle frugter og sådan noget. Det er simpelthen ikke, som jeg ser det, så, så bliver vi altså ikke mæt af at spise lidt, lidt bær og en banan og nogle grøntsager øh, som frosse broccoli og frosse spinat. Det, øh, det, det er sjældent nok for de fleste. Sørg for at få noget protein og noget Det er sindssygt vigtigt for, at vi føler os mæt i lang tid. Det er også vigtigt, at vi får nogle gode fedtstoffer dernede, og der kan man bruge nødder, frø, kerner, avocado man kan også komme en god kvalitetsolie, og der vil jeg jo anbefale min egen olie, Oil en Life. Det er den, jeg altid bruger, og der bruger jeg en til to olie, når jeg har lavet smuden. Så gør det, at du blender smuden først, og når du så ligesom tænker, nu er den med at være der, så tilføjer du lige olie, og så blender du lige ganske langsomt med, hælder den op i din beholder, off you go. Det var det, jeg ville gøre, hvis jeg skulle erstatte et måltid med en smude. Men det er ikke så simpelt, som jeg ser det, at erstatte et, et måltid. Det kræver, at, at vi gør os umage, hvis det er, et vi ikke skal du vil blive sulten senere på dagen. Der er mange, de, de spiser måske bare lige et eller andet simpelt om morgenen, men det gør jo så, at de måske har en tendens til at rende snak senere om eftermiddagen eller om aftenen. Så hvis, hvis du har en tendens til at være sulten og, og snakke sulten i særdeleshed om eftermiddagen eller om aftenen, så er det altså rigtig tit, fordi vi ikke har dækket kroppens behov tidligere på dagen, så er det godt lige at kigge lidt tilbage. Så prøv at lege med det, prøv at eksperimentere med det. For mig fungerer det sindssygt godt med de tre hovedmåltider. Og så kan det godt være, at det er lidt mere komplekst, både at skulle til at lave quinoa med tomat og avocado og sådan smud ved siden af. Men man får med den slags morgenmad, så er man bare mæt i sindssygt lang tid. Og der er ikke noget bedre end virkelig at dække kroppens behov, så man kan koncentrere sig, og man kan fokusere, og man kan gøre det, der er vigtigt, i stedet for hele tiden at have lyst til at rende og snakke lidt. Så ja. Det var lige et par tanker omkring, hvordan vi får, øh, får lavet nogle smude som mætter, eller får indrettet vores liv og nogle måltider, som gør, at, at vi ikke har lyst til at ramme spise hele tiden. Ha' det godt, døde. Hej hej.